Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. Mit navn er Emmy, men her på YouTube går jeg under navnet Trendnik. Og i dag, der skal vi starte en ny serie på kanalen, nemlig Not So Berry Challenge. Og hvis du har fulgt med ind på kanalen længe, så tænker du sikkert, hvad? Not So Berry, jeg troede ikke, du ville lave en Legacy Challenge, før du var færdig med Disney Princess Challenge. Og der mangler vi stadig en generation. Hvad sker der? Jeg har simpelthen besluttet mig for at gå i gang med den her serie. Jeg ved godt, vi stadig mangler aller sidste generation i Disney Princess Challenge. Nu skal jeg lige passe på med ikke at blande alle de her udfordringer sammen. Vi mangler stadig en generation i den udfordring. Og jeg har hele tiden sagt, at jeg vil ikke lave en ny Legacy Challenge, før at vi har afsluttet den anden. Men jeg venter lidt på, at der kommer den her pakke, der hedder Nifty Knitting. Jeg ved ikke rigtigt, hvad den kommer til at hedde på dansk endnu. Men den venter jeg altså på, kommer. Fordi jeg tror, at den vil passe rigtig godt sammen med Merida, som er den allersidste generation af Disney Princess Challenge. Og derfor så tænkte jeg, hvorfor så ikke starte med noget af det, I har bedt om i virkelig lang tid. Nemlig Not So Berry. Og jeg har haft planer om at lave den her serie i mega lang tid. Altså det hus, jeg har her, som er mint og er lavet til den her generation af Not So Berry, den har jeg lavet tilbage i 2018. Det er 2 år siden. Det er 2 år, jeg har planlagt at lave den her serie, og inden jeg lavede husene til den her challenge, der havde jeg egentlig også en plan om, at nu vil jeg gerne snart i gang, så jeg tror næsten, jeg har vel i gang med den her udfordring i 3 år, men nu er vi her endelig, vi skal i gang, og hvis vi lige starter med at tage reglerne til den her udfordring, inden vi lige går ind og kigger på, hvad er der herinde, hvem er vores simmer og sådan noget, så alle reglerne er linket ned i beskrivelsesboksen, men jeg tænker også lige, at sådan hurtigt vil gennemgå dem her, fordi jeg ved, det ikke er alle, der går ned og kigger i beskrivelsesboksen, og der er måske også nogen, der har tænkt sig, at hey, når jeg har set den her video, så vil jeg gå ned og læse beskrivelsesboksen og kigge på linket, og så glemmer man det. Så derfor går vi lige sådan hurtigt i gang med, eller vi gennemgår lige hurtigt alle reglerne til den her udfordring. Og egentlig så kræver det som det første, at man laver en kvindelig simmer, der er ung voksen, og hende har vi altså lige her, vi skal nok komme i gang med, hvem hun er. Og hun skal altså være den eneste i husholdningen, når vi starter. Og det er vi. Vi kan se, vi er kun os. Og så er det sådan, at hver arving, tror jeg, man kan sige. Hver simmer. Og nu tror jeg, der kommer en velkomstkomité. Dem kan vi da godt lige byde velkommen til, hvis de har lyst til at ringe ordentligt på. Men i hvert fald, så hver de her simmer til hver generation, de repræsenterer en farve. Og vores første generation, det er Mint. Så, nu bliver der ringet på. Banket på. Sådan der. Velkomstkomité. Velkommen til nabolaget. Jo, tak. Kom ind. Kom I bare ind. Men ja. Hver generation har ligesom en farve. Vi starter med farven Mint. Og man bestemmer ligesom sådan selv, hvordan man vil repræsentere farven. Om det skal være håret, tøjet, hudfarven, alt det her. Og jeg har så valgt, at hun skal have Mint tøj og Mint hår. Vi kan se, hun står lige her. Og så bor hun altså også i et meget mintet hus. Og jeg ved, at fra hver generation, der vil husene ligesom gå ind og repræsentere farverne rigtig meget, fordi jeg har jo lavet husene her for 2 år siden. Men hvordan simmerne bliver, det får vi jo at se, når den tid kommer. Det her det er i hvert fald det første, jeg har valgt. Og man kan sige, hun skal jo have et barn med nogen, og farverne på den mand, man vælger, han er lige meget. Det er lige meget. Han behøver ikke være mint. Han må gerne være mint, men han behøver ikke, med mindre der er andet, der ligesom er angivet i reglerne. Og det er tilladt at bruge snydekoder med penge, så længe man ikke gør det overdrevet. Og det vil sige, jeg har altså brugt en snydekode, der hedder Free Real Estate, som gør, at jeg kan flytte ind i et hus, jeg ikke har råd til. Og så har jeg tænkt mig at snyde med penge til regninger. Men det er også det. Resten vil jeg simpelthen ikke snyde med. Man må gerne, men det må bare ikke være overdrevet, og vi har ikke tænkt os at gøre det overdrevet overhovedet. Og hvilken by simmerne må bo i, det bestemmer man egentlig selv, med mindre igen, der er andet, der er angivet. Så vi bor i, jeg tror det er Willow Creek, jeg kan ikke rejse, så jeg kan simpelthen ikke se, om det er Willow Creek. Men jeg er ret sikker på, at det er Willow Creek, jeg flyttede ind i. I kan næsten genkende området, tænker jeg, det med jer, der kender Sims rigtig godt. Jeg mener, det er Willow Creek. Men så har vi altså vores simmer, vores generation 1. Og der er altid en lille tekst til hver generation, og
Generationen, eller teksten til den her generation hedder, du er en drilsk forsker, som virkelig elsker farven mint. Din karriere er, hvad der driver dig, men du har altid tid til at fortælle en fjollet joke til dine tætteste venner. Du elsker luksus og ønsker det bedste for dig selv og din familie. Så det er simpelthen det handler om med hende her. Så er det også bestemt, hvilke egenskaber og hvilke stræbner og hvilken karriere hun skal have. Så hvis vi går ind i simologi, lad os lige gå væk med den der og væk med den der, så kan vi se her, hun skal altså være vegetar, hun skal være jaloux, og hun skal være materialistisk. Og jeg tror lidt, grunden til, at man har valgt dem her, det er fordi, det kan godt være de grønne, men det er nok noget af det, der kommer tættest på mint i de her farver. Det lå jeg i hvert fald mærke til, da jeg valgte dem. Jeg tænkte, gud, de er alle sammen grønne. Men så stræben, der skal hun altså have det, der hedder ballade konge. Så det har hun også. Og så hedder udfordringen, at vi skal nå toppen af forskerkarrieren. Det vil sige, hvis vi lige går ind og siger her, at vi vil gerne have et job, så skal vi altså ind og være forsker. Så skal vi gennemføre vores stræben, og vi skal nå niveau 10 i logik og i ballade. Og så skal vi altså samle alle elementerne. Og elementer, det er sådan noget, man kan få. Lad os lige se her. Forsker. Yes, den er der. Super. Elementer, det er sådan noget, man kan få ved at spørge sine kollegaer, eller man kan grave i sten, som for eksempel denne her. Altså noget. Der får vi nogle ting, og der er der altså nogle elementer, vi skal samle. De her udfordringer, de kan godt tage rigtig, rigtig lang tid, og derfor så har jeg besluttet mig for, at hvis jeg synes, noget bliver for ensformet til videoer, til det bliver spændende, så laver jeg det off-cam, og det vil sige, at så finder jeg måske de sidste elementer off-cam, eller den sidste forfremmelse klarer jeg off-cam, eller et eller andet, sådan så at det ikke bliver for ens det hele. Men lad os prøve at se, nu er der nok det, I alle sammen har ventet på. Vores simmer, her der har vi altså Mindy Berry, og navnet giver jo lidt sig selv, fordi hun er mintfarve, hun er i Not So Berry Challenge, så Mindy Berry, og hun er altså den her virkelig, virkelig flotte simmer. Jeg synes virkelig, hun er blevet fin. Jeg bruger ikke særlig meget custom content. Lige en lille smule har jeg brugt til hende her. Blandt andet så de her, hvad kalder man dem, tatoveringer. Det er custom content. Den her ikke. Men de her er, og hun har også en på maven. Den er også custom content. Den hører sådan sammen med den her. Og alt det custom content, jeg bruger, vil jeg linke ned i beskrivelsesboksen, så I selv kan bruge det. Men jeg vil ikke hende her op på galleriet uden custom content, så I altså kan hente hende, uanset om I vil have det eller ej. Udover det, så bruger jeg noget hud, kan man nærmest sige, som gør, at hun ser lidt mere realistisk ud i huden, og så nogle øjenvipper, man ikke rigtig lige kan se i med den makeup hun har her. Hvis vi gør det en lille smule fra siden, kan man måske ane, at hun har vipper på. Lad os prøve at se. Man kan sådan lige ane det, at hun har nogle øjenvipper. Og det er altså det custom content, jeg bruger. Mere bruger jeg ikke. Det er ikke meget, så man kan sagtens, hvis man har lyst til at downloade hende, så kan man sagtens bruge hende, som hun er, uden der er for meget, der bliver ændret. Der er kun lige tatoveringerne, der forsvinder. Hendes hud ser måske en lille smule anderledes ud, og så har hun altså ikke nogen øjenvipper. Men det her, det er altså vores Mindy Berry. Og hvis vi lige går ind i Lav en Simmer, så kan jeg vise jer, hvilket noget tøj, jeg har valgt at give hende på. Så er vi her i Lav en Simmer. Og som sagt, Mindy Berry, vi har gået igennem alt det, der er her, så lad os bare lige prøve at kigge lidt på tøjet. Det her, det er en af de få simmer, jeg har lavet, som faktisk har to sæt tøj. De ligner meget hinanden, men det er ikke helt det samme. Men det er begge to mint, selvfølgelig. Så vi har den her, hvor den er med mintfarve og så med hvid indenunder. Den er fra Udforsk Universitetet. Og så har vi altså en fra Hunde og Katte, som er lidt det samme, bare omvendt med farven. Og det synes jeg egentlig er vildt cool. Jeg kan nok bedst lide den her, men jeg synes alligevel også, hun skulle have den anden. For det var faktisk den første, jeg så, og jeg tænkte, åh, hun skal have den på. Og så fandt jeg helt tilfældigvis også den anden bagefter. Så har vi formelt tøj. Egentlig ikke noget sådan vildt. Og hun har også noget på ryggen. Det havde jeg da helt glemt. Vi kan da lige, hvis vi går ind i tatoveringer. Så kan vi se, at hun har noget på ryggen. Hun har noget her og herop og her. Og det hører altså alt sammen med til den her. Og som sagt, jeg skal nok linke den nede i beskrivelsesboksen. Men lad os gå ind i tøjet igen, fordi så har hun altså også noget sportstøj. Hun har noget nattøj. Hun har festtøj. Jeg gør tit det, at formelt tøj og festtøj, det er det samme. Så har vi badetøjet, og så har vi varmt vejr og koldt vejr. Og jeg er faktisk helt vild med det varme sæt her. Jeg synes, det er virkelig fint, men det bliver altså kun til varmt, fordi jeg synes, det her det er sådan lidt mere all around. Og så har vi selvfølgelig det kolde her. Nogle af tingene er sådan lidt mere blå, nogle af tingene er lidt mere grønne, men det er meget svært at vide,
hvor præcis grænsen for, hvornår det er mint nok, går. Og jeg synes, i mit hoved, der er mint, det er sådan en meget lys blanding af blå og grøn. Sådan, altså en blanding af det. Og jeg ved godt, den her for eksempel er mere blå, men fordi den stadig er så lys, så synes jeg godt, den kan gå an som mint farve. Det samme med hendes hår, jeg synes, det er mest blåt, men det kan godt gå an som mint. Hvorimod den her for eksempel, der er der måske nogen, der vil sige, den er kun grøn, men den synes jeg, den er faktisk rigtig mint farvet. Men nok om det, det er altså det tøj, hun har fået på. Og så skulle hun altså til at grave i den her. Så det kan være, at vi finder et eller andet fint. Men lad os lige prøve at kigge på vores hus her, som jeg har lavet for 2 år siden. Så det er altså virkelig længe siden. Jeg kan ikke selv huske, hvor meget af det. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har puttet herind, for at være ærlig. Så lad os gå ned i stueetagen og kigge. Vi har en fin entré. Så har vi et badeværelse. En stue. Og jeg kan huske, at jeg var vildt stolt over den her stue, fordi dengang, der brugte man ikke så meget med at sætte mange ting, og uden at sætte dem steder, hvor de i princippet ikke kunne stå. Så jeg var meget stolt over, at jeg havde sat den her, og så sat en ekstra bog herop, noget lys. Jeg kan huske, at jeg var meget stolt af den. Der er jo faktisk slet ikke så meget herinde lige nu. Så har vi et køkkenstueværk, og igen mega støj, fordi den her kan man ikke som sådan købe. Man skal sådan finde den ved at låse ting op, og det gjorde man ikke særlig meget af, dengang jeg startede, eller dengang jeg lavede det her hus. Så jeg var meget stolt af det her hus, når jeg kigger på det nu, så synes jeg måske, det er en lille smule bart, men sådan er det. Så er der en computer her, vi har køkkenet her, og hvis vi går ovenpå, så har vi en gang med endnu et badeværelse. Åh nej, vi skal vaske tøj, jeg har sat dem her ind. Åh gud. Okay, og så har vi et soveværelse. Vi har et kontor, hvor at her, der kan man altså sætte alle elementerne ind. Og der kan vi sådan øve med forskellige ting til vores arbejde. Ja, egentlig bare et kontor. Og så har vi altså et lyserødt værelse her, fordi næste generation, den er rød eller rosa, eller hvad man nu lige vil sige. Så derfor så har vi altså et rødt værelse i vores mint hus. Det var sådan et tema, jeg gik lidt med, i og med at næste generation så skulle have en anden farve. Så fik deres værelse ligesom den farve. Og så har vi en pool og en have igen. Sådan en have, jeg har været virkelig stolt af, dengang jeg lavede det. Og når jeg kigger på det nu, tænker jeg, der kunne godt have været lidt mere. Men jeg synes, det er et fint hus her. Der kan vi godt bo i en hel generation. Hvad fik hun noget? Hvad fik hun? Lad os prøve at se her. Og hun fik sådan en her. Dem kan man, lad os åbne den. Den kan man ikke rigtig bruge til så meget, tænker jeg. Jeg ved ikke rigtig, hvem det er, vi snakker med, men kan vi lade være? Kan vi åbne den her? Okay, så har vi fået sådan en gonk. Jeg ved ikke lige helt, hvad en gonk er, men okay. Jeg tænker, at vi måske godt kunne have nogle af dem værende herinde. Gonk. Ja, det er et sjovt navn. Sådan så vi ligesom fylder lidt op herinde. Jeg er lidt spændt på, hvordan vi får de her elementer. Om ikke andet, så skal vi i hvert fald virkelig tis, så det kan hun lige få lov at gøre. Gå på toilettet her, og velkomstkomiteen slutter om et lille øjeblik. De sidder bare og nyder deres frugtkage. Gourmet frugtkage. Jeg er faktisk lidt i tvivl, fordi det er noget med, har jeg lært, at enten så en simmer elsker den her frugtkage, eller så kan de ikke lide den. Og det, man er åbenbart meget heldig, hvis de godt kan lide den, fordi det er sådan en, den bliver ikke for gammel. Så der er man altså ret heldig, så det kan være, at vi lige skulle tage ud og smage den. Og se, om vi kan lide den. Måske næste gang. Okay, farvel. Du skal spise den jo. Spis. Kom. Prøv at kigge her. Hvis vi kigger her, der er 3 tilbage, men den bliver ikke gammel på noget tidspunkt. Så hvis hun nu bare lige vil sætte sig og spise den, så må vi se, om det er noget fint. Nej, prøv at se. Hun er en af dem. Hvad er det, jeg lige har spist? Føj, spiser folk virkelig de her frugtkære? Ja, ryd den op. Du behøver ikke spise den. Vi gider ikke gemme den, hvis vi ikke kan lide den. Sådan der. Bare ryd det hele op. Vi kan også, hvis vi fanger nogle fisk, kan vi putte dem her i, og ellers så kan vi eventuelt købe nogle fisk. Skal vi prøve at se, skal vi fylde op med fisk? Det tror jeg, det gør vi. Bum. Det kostede ikke så meget, og så fik vi lige en masse forskellige fisk her. Det er hyggeligt. Så har vi dem. Lad os prøve at se, om der ikke er et sted. Det her, det er noget, vi kan kigge på. Ja. Lad os se, om der ikke er nogen steder, hvor vi kan grave og se om. Wow, er det et tog? Jeg tænkte lige, hvad er det, der kørte der i baggrunden? Det er et tog. Jeg bor for sjældent i den her by. Det gør jeg virkelig. Led efter frø, og det gider vi heller ikke rigtigt. Jeg vil gerne se, om jeg kan finde nogle elementer.
eller et eller andet. Der er noget, vi kan grave her. Der er også mange frøer, men igen, det er vi lidt ligeglade med. Vi har ikke brug for at finde frøer. Vi vil bare gerne finde elementer, så vi tager lige sådan en hurtig lille skimme. Vi kan ikke komme over vejen tydeligvis. Så vi skimmer bare sådan lige hurtigt nabolaget for ting, vi kan grave i. Og umiddelbart synes jeg faktisk, det ser ud som om, at det var det. Så hun får lige gjort rent og ryddet det der op. Klamme frugtkage. Den vil vi tydeligvis ikke have. Det havde ellers været godt, hvis hun kunne, lide det. Fordi så kunne man lave sådan en, og så som sagt ville den aldrig blive gammel. Men lad os prøve at se, finder vi noget element her? Ellers så må vi lidt vente til, hun kommer på arbejde. Tillykke med det nye fede job. Jeg tror, det bliver helt fantastisk for dig. Tak. Jeg ved ikke rigtig, hvem du er. Hvad har vi fundet? Er sådan en her igen? Okay, lad os åbne den. Nej, og hvad hedder du? Hedder du også noget sjovt? Morkubus? Okay. Jamen, du kommer op til Gonk herop. Jeg kunne bedre lide navnet Gonk. Men du kan sagtens lige stå der. Vi stiller jer lidt tæt, fordi jeg tænker, at vi måske får ret mange. Jeg ved ikke, vi kan jo starte med ikke at stille dem tæt. Okay, og det er også noget med, at man kan sådan... nyd nye egne. Vi kan slå den her aura til. Så lad os prøve at se, hvis vi nu går herind, så lad os prøve at se, hvilken aura de forskellige giver. Fordi så kan det være, at vi kan sætte en i hver rum, som alle sammen giver noget mega godt. Okay, så hvis du står der, så siger vi, stå følelsesmæssigt aura til. Og så siger vi, nyd egen del. Okay, hvad fik hun her? Hun fik legesyg. Okay, så den gider vi ikke have. Jeg tror ikke, legesyg er det bedste at have. Så lad os prøve at se den her. Og så den her kan vi jo bare ikke kigge på. Er den også legesyg? Ja, måske. Jeg ved det ikke helt. Hun er i hvert fald stadig legesyg. Okay, men lad os bare sige, det er fint. Eller hvor længe har hun den egentlig? Det kan være... Nej, der er bare omgivelser. Okay, så jeg tror også, den gav legesyg. Igen, jeg ved ikke helt, hvordan man får fat i de her elementer. Det er noget, det må vi sådan ligesom arbejde på. Jeg ved, man kan spørge efter dem på arbejdet. Men hvornår er det, vi skal på arbejde? Det er først i morgen. Så vi må vente til i morgen med at måske få nogle elementer. Så kan vi eventuelt, fordi vi skal jo gennemføre vores stræben. Så vi skal lave nogle lede eller balladeinteraktioner. Og så skal vi blive afskyet af to simmer. Og jeg tror, ham her, der parkerer sin cykel lige ude foran mit hus. Ham kan vi ikke lide. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men der var lige politi forbi mit vindue. Det er der sådan stadig lidt. Typisk mig at glemme at fjerne min mod, som gør, at jeg kan få min simmer til at stå pænt. Lad os lige være uhøflige her. Det er egentlig bare til billederne til min... Hallo? Hallo? Du kan godt lige komme tilbage her. Altså, tog han sin cykel? Har han stadig... Okay, han har i det mindste taget sin cykel. Det er altid noget. Okay. Hen og hils på ham. Afsted. Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg sagde. Jeg snakkede om et eller andet. Så. Yes. Ja, jeg kan ikke huske, hvad vi sagde, men det er også lige meget. Hvad er det for en plet? Nå jo, vi snakker om den her. Ja, det er egentlig så, jeg kan lave thumbnails til... til mine videoer. Og den er også linket ned i beskrivelsesboksen. Lad os lave... Lad os ignorere... Lad os... ondskabsfuld gave... Og... Lad her... Lyv om karriere... Led... Ansøger moren af en lama... Vi gør bare alt det her, fordi vi skal afskyes af en. Og det kunne være lidt sejt, hvis vi ligesom fik ordnet bare lidt af det her til at starte med allerede. Så hvis vi bare mega lede. Vi skal ikke sige forsvind, fordi så kan det være, han går. Og så, skændes om karriere. Okay, vi skændes lige helt vildt meget her. Så siger vi skændes om musik. Ej, han gjorde det mod mig også. Hov, det var ikke det, jeg ville. Led, skændes og politik. Sådan der. Og så siger vi... Har vi lært mere nu? Flere valg? Slåskamp! Og vi er allerede afskyet. Nå, jamen nemt. Okay, hvad er det her? Den behøver vi ikke. Jeg vil hellere bare... Ved hvad, vi behøver ikke mere. Jeg kan ikke lukke slåskampen ned. Det ser som om, at de kommer op og slås alligevel. Hvad med hende her? Har vi nogen grund til ikke at kunne lide hende? Hun kan ikke lide ind imellem os. Jeg tror, hun kan ikke lide. Uhøflig præstation. Jeg tror, vi er gået lidt i stå. Jeg tror lige, vi bliver nødt til at nulstille. Sådan der. Og så hende hun gik lige igennem os. Så uhøflig. Sådan der. Vi er stadig afskydet af ham. Så det er vi glade for.
Det burde man ikke rigtig være glad for at være, men det er vi altså. Goddag. Nu er vi sur. Han er heavy, gør ham mega sur. Og nu har vi klaret den her. Så hvis vi siger led igen, gør nar af tøj. Så siger vi led, ondskabsfuld gave. Led, skændes om politik. Led, lad os skubbe hende. Lad os sige led, fornærm hende. Vi gør hende bare mega sur. Jeg tror måske efter alt det her, så kan det være, at hun afskyrer os igen. Og nu begynder det at regne. Det er ikke så godt. Jeg føler lidt, at når jeg tager en måske det, når jeg tager den der. Jeg synes, de går sådan lidt i stå med det her. Lad os lige sige nulstil. Sådan der. Så prøver vi lige igen. Så siger vi led, skændes om karriere. Kan vi få lov til det? Ja, hun skulle bare lige hen på den anden side, så vi skændes lidt her. Måske det er decideret skændes, der gør, at de går i stå. Okay, lad os prøve igen her. Hvis vi siger nulstil, og så lader vi være med at skændes, men vi siger i stedet ignorer. Er det bedre? Ja, okay, det var færdigt. Jeg tror, der er lidt problemer med den her skændes her. Så gør vi lige nar tøj. Vi slåskamp. Jeg vil have, hun skal slås. Jeg kunne også godt tænke mig, at hvis hun blev sådan lidt bop og sådan noget. Nå, hvor flot. Mindy Barry er på vej ind i sin første slåskamp, men næppe sin sidste. Jeg synes, det lyder som om, hun lige sagde, go away. Altså, gå væk. Gå lige hendes sko, bare stå stille. Hvem vinder, hvem vinder? Vi har bare vinden. Mindy, du har bare vinden. Yes, vi vandt. Og vi har gennemført milesten. Fedt med ånden, nøj. Vi vi har et dårligt ry. Det er ikke så godt. Det er ikke så godt. Men sådan er det. Vi skal også nå niveau 3 i balladefærdighed. Lad os lige prøve, hvis hun måske har lyst til lige at få lavet lidt ballade også. Okay, hun kan virkelig ikke lide os nu. Wow. Vildt. Og det var ikke led. Det var ballade, vi skulle gang i her. Liv og karriere her. Så den der skulle vi ikke. Vi skal bare lave en masse ballade. Sådan, så vi kan komme op i niveau. Så jeg tænker, at starten af den her serie, den handler simpelthen bare lige om, at vi prøver at lave alt det her, fordi hun skal først på arbejde i morgen. Så lad os prøve at se. Hun er omtåget, fordi vi slog hende. Hvad er det for en plet? Lad os prøve at se her. Inviterer til en snydefest. De falske dårlige nyheder. Efterligende havsimmer. Og køen er fyldt. Bliver hun så ved sig? Okay, vi bliver bare lidt bedre venner med hende ved nogen af dem. Ikke alt sammen. Så! Niveau 2. Fedt, mand. Så skal vi bare lige op i niveau 3. Og så står der, brug en computer for at lave ballade 3 gange. Okay, så vi har også en computer, som vi kan lave bagefter. Okay, så siger vi ballade. Skram. Skram hende. Gør hende forskrækket. Og påstå at være kriminel bagmand. Lad os nar med elektrisk håndtryk. Lad os... Hvad er det for en palet? Øj, vi synes, det er virkelig sjovt. Start vanvittig rygte. Jeg synes lidt, det er det samme, vi kan igen og igen. Efter lige en havsimmer, og der var også noget i falsk selvtillid. Okay, stiger. Okay, prøv at se, det går ret hurtigt med den her. Sådan der, niveau 3. Fantastisk. Og så må vi nok hellere lige passe på os selv. Hvornår er det, vi skal på arbejde? Om 9 timer. Der er masser af tid. Så hvis vi lige går hen, og så siger vi her... I det er utroligt, hvor mange biler, der skal larme ud for mit vindue lige nu. Nå, sådan er det. Lad os lave noget grøntsagsdumplings. Super. Og vi er mega selvsikre, fordi vi vandt vores slåskamp. Vi har fået dårlig ry. Når Mindy forsøger at blive venner med nye simmer, er der en chance for, at de allerede har hørt om hendes berygtede handlinger. Så forholdet kommer lidt skævt i gang. På den anden side, når hun tilfældigvis møder en anden ballademager, er der mere sandsynlighed for, at de øjeblikkeligt er på bølgelængde og hurtigt bliver venner. Og de hader hinanden. Og niveau 2. Og hun er barnlig. Og niveau 3. Sådan der. Smækkede hun lige med lågen? Hun skal ikke smække med lågen. Så har vi også lige fået en madlavningsfærdighed. Det er vi glade for. Aha. Sådan der. Så får hun lige lavet noget mad. Og så tror jeg... Lad os lige prøve at se, hvordan man laver ballade på computeren. Jeg ved faktisk overhovedet ikke. Kan det være noget socialiser? Det må næsten være den her, ikke? Og den skal man lave 3 gange. Så lad os prøve at se internettet. Er der mere? Nej. Ja, jeg tror egentlig bare, det er 3 gange troll på forrummerne. Så lad os prøve det, når hun lige har spist sin mad. Hun må gerne spise. Okay, hun laver lige det her først, tydeligvis.
Vi skal også have et gennembrud. Det var ikke lige det, jeg ville kigge på. Det er... Her jeg vil... Nej. Hvor? Her jeg vil kigge, selvfølgelig. Okay. Så vi troller løs. Trolle. Det var to, og så en sidste gang, inden hun lige får spist sin mad, og så bagefter går i seng. Sådan der. Så skal vi lave 10 spøge, og vi skal nå niveau 6 i balladefærdigheden, og der er vi allerede i niveau 3, så det er godt. Men den her, den er dårlig, men vi sætter den i køleskabet alligevel. Så hvis du lige får spist, og så kan du komme op i seng. Ah, måske du lige skal tisse af, inden du går i seng. Sådan der, så når du spiser, så går du på toilettet, og så går du i seng. Super godt. Og smager det godt? Altså, jeg ved godt, kvaliteten er dårlig. Okay, det smagte ikke godt. Det smagte tydeligvis ikke godt. Men hvor længe er den her? 2 timer, okay. Du nåede ikke rigtigt på toilettet, før du besvimede. Det er ikke så godt. Men jeg tænker, at den her går væk, når hun engang vågner op igen. Så hvis hun lige... Hvad tid er det, hun skal på arbejde? Det er klokken 10. Okay, så hvis hun lige havde lyst til at stå op, hun lige tisse færdigt, og så kan hun gå i seng, og så passer det perfekt, men hun kan stå op i morgen og gå på arbejde. Så det bliver altså det for dagens episode. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis I kunne, så husk meget gerne at smide videoen et like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.